Prøve i sprogforståelse. Hej Jonas, og velkommen til min prøve i sprogforståelse. Jeg har lavet nogle forskellige sætninger, og jeg vil prøve at redegøre for dem. Min første sætning lyder således. Snart løber jeg 3 km over den grønne bakke, og den indeholder følgende ordklasser: adverbium, verbum, pronomen, numeralium, substantiv, præposition, artikel, adjektiv og et substantiv. Det første ord, det er snart, og snart det er et adverbie. Adverbier, de beskriver verber, adjektiver, andre adverbier, eller de kan også beskrive hele sætningen. Og her, der er snart, det er et temporalt adverbie, altså et tidsadverbie, fordi det beskriver tiden på verbet eller handlingen. Andre former for adverbier kan ses i den blå boks. Det er f.eks. sted, måde, retning, grad, sikkerhed, nægtelser og holdningsadverbier. Dog skal vi lige være ops på, at der kan være enkelte gradbøjninger af adverbier. Og det er f.eks. ord som længere, meget, ofte, tit og gerne. Et eksempel med en sætning kunne være: vi var længe i vandet, men vi lå længere på stranden, hvor at længe er blevet gradbøjet. Løber, det er vores hovedverbum, og det står også som vores verballed i sætningen. Det er uregelmæssigt, og så står det i præsens, altså nutid. Og hvis vi lige tager og kigger på verbets semantik, så er det sådan, at verber de inddeles i grupper efter betydning, også kaldet semantik. Og der er 4 forskellige fremstillingsformer. Der er beskrivelse, beretning, refleksion og replik. Og derudover så har vi nogle forskellige betegnelser for de her verber, og det er sanseverber, tilstandsverber, kognitive verber, forandringsverber, handleverber, anførselsverber og modalverber. At løbe, det er et handleverbum, da vi foretager os noget, altså vi laver en bevægelse, når vi løber. Og at løbe, det er en beretning som funktion. Jeg, det er et pronomen eller et pronomine, og pronomer, de fungerer som stedfortræder i en sætning, og oftest i stedet for et tidligere nævnt substantiv. Jeg, det er et personalpronomine, og i den her sætning, der optræder jeg som vores subjekt, og jeg, det er første person singularis. 3, det er et numeralie, og det beskriver substantivet kilometer, og derudover så kan vi sige, at det er et kardinaltal, fordi det beskriver mængden, altså også kaldet et mængdetal. Kilometer, det er et substantiv, og kendetegn for substantiv, det er, at man kan sætte en artikel foran en eller et. Og i den her sætning, der optræder vores substantiv som vores objekt. Og man vil så kunne finde det ved at sige 1 kilometer. Over, det er vores præposition. Og det der er med præpositioner, det er, at de er ubøjelige. Præpositioner, de beskriver relationer eller forbindelser mellem personer eller steder. Og her, der beskriver det et sted, altså over den grønne bakke. Når man skal finde et præposition, så kan man huske på kassereglen. Alle de ting, der har en relation eller en forbindelse med kassen, skal man huske på. Den, det er faktisk lidt tricky, fordi at det er et pronomen, der optræder som en artikel. Og det gør den ligesom den, det og de. Og det er fordi, at pronomerne den, det og de optræder på dansk som artikel ved substantivet, som de lægger sig til er defineret af adjektivet. Det vil sige, at vi har vores substantiv, som er bakken,
Og adjektivet, det er grønne. Og så har vi den, og det lægger sig altså til vores substantiv. Og derfor så optræder det som en artikel. Grønne, det er vores adjektiv. Og det beskriver farven på barken, og så lægger det sig til substantivet, altså også barken. Og i den her sætning, der ligger det attributivt, og det gør det, fordi det lægger sig direkte til barken. Og adjektiver, det kan være en egenskab, en kvalitet eller en kvantitet. Og her der er det så en kvantitet. Bakke, det er substantiv, der man kan sætte igen en artikel foran. Her vil det lyde en bakke. Så har vi nogle sætninger med tider, og jeg har lavet en sætning på nutid på dansk. Hun spiser kage, hvor hun, det er vores pronomen, og det står som vores subjekt. Der kunne også have stået et navn i stedet for. Og spiser, det er vores verballed og vores verbum. Og man kan se det i nutid, fordi der er på. Kage, det er vores substantiv, og det står som objekt i sætningen. Og vi finder objektet ved at spørge, hvem eller hvad. Så i den her sætning, hvad spiser hun? Hun spiser kage. Næste sætning, den er lavet i datid på engelsk. She slept in her own house, hvor she, det er vores subjekt, altså et pronomen. Og slept, det er datidsbøjning af to sleep, og så har det fået t på. Og det står som vores verbum og verballed i sætning. Hun vil spise havregryn senere. At ville i en finit form af vores hjælpeverbum sammen med en infinitiv form af hovedverbet, så danner det altså futurum, og det er også kaldet fremtid. Og så har vi vil spise, og det er et transitivt verbum, fordi der er et direkte objekt, og det er altså vores havregryn. Så hun, det er vores subjekt, og vil spise, det er vores verballed, havregryn, vores direkte objekt, og senere, det er vores adverbialled, og det skal lige siges, at der skal have været en bølgestreg under senere. De har været lykkelige i lang tid. Her der har vi de som vores subjekt. Har været, det er vores sammensatte verballed. Lykkelige, det er vores subjekts prædikat, da det fortæller noget om de. I lang tid, det er så vores adverbialled. Mange tak for denne gang. Hej.